Sao xịt? Ăn gì? Thôi thiếu điều. Du flot. Vil I få den? Vil I få den? Kan du ikke finde den? Skal vi gå ned og finde den? Den er her. Er du træt nu? Nej. Hvad er det her? Au. Du skal ikke hoppe ind i mit ben, Monty. Nej. Det må du ikke. Ja. Kom så efter den.